Jamen, vi kan sagtens starte. Altså, Jamen, altså, vi vil selvfølgelig bare gerne høre for det første, hvordan du fandt ud af, at du skulle med Mikkels firma afsted. Afsted til USA? Jamen, det hele startede med, at jeg har snakket meget med gerne til USA, og jeg har altid set de camps, der var derovre. Så det kunne jeg godt tænke mig at komme over og prøve og sådan noget. Så der er tilfældigvis en af mine venner, der har hørt om det her Good Sports Travel, som Mikkel nu engang står for. Så skrev jeg bare en mail til Mikkel og spurgte, om det stadig var åben, fordi det var ude for fristen, hvor man skulle tilmelde sig. Så var jeg så heldig at komme med, så det var bare sådan, det hele startede. Havde ham, din ven, været med Good Sport før? Nej, han havde bare set det inde på en hjemmeside, tror jeg det var, så har han set noget til det. Så. Hvorfor var det lige sådan en camp, du tænkte, det er fordi, at når du er udlændingen, som jeg engang er, nu når jeg er derovre, så er det ikke, de opdager, eller der er ikke sådan nogle scouts ude til Danmark og sådan noget. Det er mere, altså, der skal du overvise, hvad du selv kan. De fleste kommer over det, man kalder en walk-on, og der kommer man simpelthen over, og så har man x antal måneder, bliver man stillet op sammen med alle mulige andre walk-ons, og så gælder det om ligesom at vise, hvad man er værd, og så komme med, ikke? Men der betaler man selv for det hele i de måneder, man nu er derovre, ikke? Så det var det for at blive opdaget, du tænkte, ja. Det er... Ja, for jeg hørte, der var nogle scouts over til de forskellige så det var helt bevidst, at... Så det var med 100% overlæg, at jeg gik all in og tænkte bare, nu skal den bare gas. Det var ikke bare for at opleve landet, det var mere for at spille fodbold. Hvor længe har du spillet, før du tog afsted? Jeg havde spillet 2 år. Og kun 2 år? Ja. Men jeg kan huske, da du ringede til mig der spurgte du om sådan muligheden for, hvor stor mulighed for, at man kan blive opdaget. Ja, det var også derfor, du kom, ikke? Jo, det var det eneste, jeg var med for. Det var ikke for at opleve landet, som sagt. Det var mere, jeg ville bare spille fodbold, og jeg vidste, hvad jeg ville i hvert fald. Så. Men så kom du over, og hvad var din første oplevelse af det? Nu skal jeg lige huske, hvor fanden vi startede. Det var... Fløj ind til New York, ikke? Jo. Ja, altså min tur derovre var ikke så god. Den var lidt længere end beregnet. Mistede du bagage, eller? Nej, det startede med, at jeg måtte ringe til Mikkel om morgenen, fordi at der var... det var noget med, at de sagde, at flyene arbejdede ikke sammen, som de skulle, og noget, okay. Så det blev lige næsten 48 flyvetur i stedet for bare hjemme i 14 timer, så det blev en lang tur. Så jeg kunne se, da jeg landede i Prag, der kunne jeg se, det fly, jeg skulle med, det lettede. Ja, okay. Så ja, det blev en lang tur. Bye. Ja, men så kom vi til Maryland, tror jeg vi startede. Og så var det på McDaniel City College. Ja. Og der var det sådan, man ser meget sin modstander ind, sådan. Men der gik det i hvert fald rigtig godt. Det var også der, jeg kom til top 20 blandt de der deltagere, der var der. Men altså... Hvem boede du på værtsmand der? Han hed... kan jeg ikke huske det? Det kommer. Det var sådan en lokal amerikaner, ikke? Jo. Hvordan var det? Han spillede samme position, som jeg gjorde. Okay. Og han kom også top 20, så vi har brugt hinanden til at hype hinanden lidt og give dem lidt ekstra gas. Og, så. Taler du stadig med ham eller noget? Ja. Okay. Det er derfor, de tænker mig, at jeg ikke kan huske, hvad han hedder. Nej, okay. Nej. Men så alle var lige så konkurrence-minded, som du var, eller følte du havde et mentalt over? Jeg følte, jeg var lidt mere fokuseret end de andre. Okay. Eller jeg var i hvert fald en af dem, der var mest fokuseret i hvert fald. Fordi der var også mange, de ville bare spille lidt fodbold og ligesom ude møde nogle nye mennesker. Så, men det var ikke derfor, jeg var der. Hyggetur. Ja. Men det var ikke derfor, jeg var der. Så alt andet end hyggetur? Ja. Hvor mange dage var du afsted? Eller uger? Jeg var afsted 2 uger. Hvilken tur er det? Jamen, det er lavet lidt om, så det kan ikke lige sammen. Okay, men i løbet af de 14 dage, der var det hardcore træning? Ja, det var hårdt. Lige i starten. Sådan, jeg tror, det var 4 gange 2 timers træning om dagen, ikke? Ja, okay. Så bliver det lidt hårdt, og når man så render rundt i det der udstyr med hjelm og pads, og det var også, det var 41 grader varme på et tidspunkt, kan jeg huske. Ja, okay. Så det var rigtig varmt, ligesom også at få tøjet og hjelmen, og så får man bare sådan en våd hjelm på igen, og så det var ikke så dejligt. Men, hvad hedder den klub, du har spillet i Danmark? Søllerød Gold Diggers. Det er også klart dem, der har gjort, at jeg er kommet dertil, hvor jeg er kommet fodboldmæssigt. Men hvornår kunne du så mærke, at okay, du havde en chance for, at der var nogle scouts, der ville kunne se? Jeg lagde mærke til, jeg havde ikke sådan selv lagt mærke til, at jeg var bedre. Jeg ser altid,
underseeder altid mig selv, ligesom for så jeg kan yde mere. Men det første, jeg finder ud af, at der er mange, der sådan går rundt, og så peger de, og det er ham der, fordi det er jo svært at genkende en anden, når man er hjemme på og sådan noget. Men det var ham der, og så begyndte jeg sådan, at de begyndte sådan at snakke om The Dane. Havde du et nummer på ryggen, eller sagde de bare The Dane? Nej, fordi vi havde altså bare en tape, hvor der bare stod Dane på. Men jeg var den eneste, alle de andre danskere spillede på samme hold, vi blev splittet op i 2 grupper. Og jeg var den eneste dansker, som spillede for mig selv. Ja, okay. Og det gjorde jeg med vilje, fordi at det var meget det der med, at så bliver det mere snak og mindre fodbold. Ja. Så derfor så var det også ligesom, for så kunne jeg også møde nogle nye, ligesom at lære dem, i stedet for at jeg bare ville gå rundt i en gruppe med andre danskere. Men det gjorde så også bare, at jeg fik det der kaldnavn, The Dane. Så. Hvad i den gruppe? Var det så kun amerikanere, eller var det alle mulige? Det var kun amerikanere. Det var kun amerikanere. Okay. Så kunne du mærke, at der var lidt snakken i Krone ja. om dig. Og var der så nogen, der sådan approachede dig og sagde? Jamen det var først, da det rigtig gjorde for mig, det var ham der, vores wide receiver coach, det er den position, jeg spiller. Hvad er det for en position på banen? Han er, man vil hvis du håndbold, så vil du kalde ham fløjen. Ja, okay. Ham der lå ned ad banen, og så får han kastet. Så du skal være hurtig? Ja, og kunne gribe en bold. Om han kom hen til dig? Ja, og så begyndte han at spørge efter mit navn og sådan flere oplysninger på mig og sådan noget. Og så vidste man godt, at så var det fordi der var, jeg tror der var 30 andre receivers, ikke? Og han havde ikke været hen og spørge nogen af dem. Okay. Så vidste man godt, at så var det ved at være. Men hvad så? Hvad endte de så med at tilbyde dig? Altså så træner du færdig og... Så var det sidst, så var der sådan en lille award ceremony, hvor man så blev kaldt op, hvem der var kommet i top 20 og sådan noget. Der kom jeg så også med. Okay, der vidste du godt, det var gået godt. Ja. Okay, hvornår så kontaktede de dig igen, da du kom hjem, eller? Nej, så der fik jeg sådan en application form, som sender ud, som kommer ud på noget recruiting side. Ja. Og så blev den, jeg tror det var en gang i oktober eller sådan noget, der blev den sendt ud til de der 1500 forskellige skoler. Ikke? Og så blev jeg så kontaktet af skolerne. Okay. Der stod alle mine oplysninger på, og sådan noget, hvor coaches også havde skrevet, han kan det og han kan det og alt sådan noget. Okay. Hvad er status nu? Hvad valgte du? Eller? Jeg blev kontaktet af 7 forskellige skoler. Ja. Og ud af de, jeg er lige kommet hjem fra USA. Ja. Fordi ud af de 7 skoler valgte jeg så 2 skoler. Som du overkiggede på, eller? Ja. Hvad var det for nogle 2? Det var en skole i Iowa og en skole i Oklahoma. Betalte de for, at du kom hen og prøvede skolerne? Nej, de gav et beløb for, at jeg kunne... Rejse over, eller? Ja. Okay. Så du lige kom tilbage for at have set på de 2 skoler, eller? Ja. Og de tilbød begge 2 scholarships. Okay. Og hvad er det? Full paid? Det der er, at det er jo delt op i de 3 divisioner, der ligger inde i det der NCAA. Ja. Men 3. divisionen kan slet ikke give scholarships. Okay. Men så er der også en liga ved siden af, der hedder NAIA. NAIA. Og der og de kan godt give scholarships. Okay. De er bedre end Division 3, men men dårligere end Division 2. Men kan godt give scholarship eller hvad? Ja. Okay. Og de vil begge 2 give dig sådan et. Undskyld, der er noget rette. Men en wide receiver, der er lidt nervøs for en lille hund. Det er fandme sjovt. Glad for sådan en højstol. Nå, hvor kommer fra? Men de vil begge 2 give dig, eller tilbyde dig et scholarship. Både Iowa-skolen og Oklahoma? Oklahoma-skolen, ja. Okay. Så. Og hvad synes du om det, da du så var over og se på det? Altså, hvad ser du på? Du ser jo på det sportslige, men så ser du vel også... Og altså, vi valgte jo også skolerne ud fra, hvor meget de var med fagligt, ikke? Ja. Og de var 2 skoler, som gjorde rigtig meget ud af det faglige. Ja. Også fordi chancerne for... Er det colleges, eller er det universities? Ja. Hvad, er det bare University of Iowa, eller? Nej, det hedder Dordt College. Ja. Hvad hedder det i Oklahoma? Det hedder Southern Nazarene University. Hvor store er de? Har du indtryk af, hvor mange elever det der Dordt, har man ikke? Det ved jeg ikke. Har du indtryk af, hvor mange elever der er der? Der er 3.000. Okay. Det er sådan rimelig ja. Mid-size. Nå, hvad var dit indtryk af... Hvad kunne du bedst lide derovre? Så var dine forældre med over? Jeg havde min far og min søster med. Okay. Min søster har virket lidt som en manager for mig. Hun har skrevet frem og tilbage. Okay. Så.
Har der været meget sådan papirarbejde og kommunikation frem tilbage her? Ja, rigtig meget. Okay. Også fordi vi er jo helt nye til det system der, hvor i USA har de 100% styr på, hvad der er hvad, og hvad man må og hvad man ikke må. Og så, men det havde vi jo ikke, så der var også mange, som vi ligesom, hvor vi måske lød lidt dumme overfor dem, fordi det var sådan, hvor de bare tænker, hvorfor ved I ikke det? Så, men hvordan var de derovre? Altså, de er meget imødekommende, også fordi de netop er ved at, altså de skal jo rekruttere, de skal vise sig fra deres bedste side og sådan noget, ikke? Så det er jo hele tiden at sørge de for, at man har det godt og nu føler sig hjemme og sådan noget, ikke? Men hvad hælder du mest til, så er de to? Hvis jeg skulle hælde, så ville jeg hælde til det i Oklahoma. Okay. Og det er netop fordi, at der er jo ikke så mange udlændinge, der får lov til at spille derovre. Og bare at få muligheden er jo super, ikke? Og netop dem i Oklahoma rykker op i NCAA Division 2 til næste år. Så der var også mange af de andre, jeg har også snakket med nogle NCAA Division 2 skoler, hvor de simpelthen har sagt, at vi tager simpelthen ikke udlænding ind. Men der så skal man derover som walk-on, og så er det, at man netop skal betale en masse penge selv, ikke? Hvor mange år drejer det sig om, hvis du... 4 år. 4 år, Har du tænkt over, hvordan det er at være væk 4 år? Ja. Hvad tænker du om det? Det rammer først, da jeg var derovre. Så jeg tænkte, 4 år, det er jo ingenting, og det skal nok gå, ikke? Men da man var derovre, ligesom at kunne se og sådan noget, og de ligesom begynder at tilbyde, at man kan komme derover, så var det sådan, lige pludselig blev drømmen til virkelighed, ikke? Og så er det sådan, så skal man lige pludselig nogle ting, man skal tænke over og sådan noget, så kan man ikke bare gå og dagdrømme mere, så er det... Det er langt for familie og venner. Ja. Så. Hvordan har du det med det? Jamen altså, det er jo bare, do what you gotta do. Ja. Så... Hvornår skal du beslutte dig? Ham jeg snakket med i Oklahoma og sådan noget, det er jeg mere... Men det er fordi i januar er recruiting måneden, så det er stadigvæk, altså jeg venter stadigvæk, altså selvom de har givet mig scholarship, eller lige vil give mig scholarship, så ved du ikke så det er intet 100% sikkert. Så... Men hvad er så din anbefaling til alle de gutter, der render rundt herhjemme og spiller fodbold, altså om de... Jamen det kommer an på, altså hvad de vil. Altså hvis de gerne vil, altså de vil gerne spille lidt på, eller efter, de eftertrækker en halv semi-professionel karriere, eller de vil virkelig noget med det. Ja. Skal man så derover? Og... Ja, så skal man derover. Ja. Man kan også godt spille seriøst i Europa, men man skal tage til USA, altså det er der, det sker. Ja. Hvad er din største drøm for, hvad der kommer til at ske? Det er, at jeg kommer i NFL, efter jeg har været derovre. Men... Mange er det stadig kun ham, Morten Andersen, der har spillet i NFL? Det tror jeg. Jeg kan ikke huske, om der har været en eller anden, der også har været på noget. Hvornår startede han egentlig med, var han i NFL i hvad? 10 år, 15 år eller sådan noget? Sindssygt lang tid, ikke? Ja, han var lang tid. Men, han var ikke som kicker, så han kunne være derovre længe. Det er også ham, der har rekorden for flest scorende, eller mest scorende spillere i NFL. Er han sådan en, du ser op til? Nej. Nej, bare fordi, altså... Hvis jeg skulle se op til ham, så ser jeg op til ham i den format, at han nåede det. Ja. Altså, han kom i NFL, men altså som spiller ser jeg ikke op til ham, fordi vi spiller 2 helt forskellige ting. Hvad for nogle, hvilke spillere ser du op til? Jeg kender dem sikkert ikke, men jeg kan jo google dem og finde ud af, hvad det er for nogle... Er der nogle amerikanske spillere, du... Jamen, ham jeg startede med, og ligesom hele grunden til at starte med at spille amerikansk fodbold, det var fordi en af mine venner, han viste mig. Jeg var jo lige gymnast inden jo, og så gik han på mit hold. Og så begyndte han at spille amerikansk fodbold og sådan noget, så viste han mig noget med amerikansk fodbold, og så så jeg en, der hed LaDainian Tomlinson. LaDainian? Ja. Hvad hedder han til efternavn? Tomlinson. Hvem spiller han for? Han spillede for San Diego Chargers, men nu spiller han for New York Jets. Sejt navn. LT. Engelskært. Okay, og har du så ført siddet om natten her for tiden og ser NFL eller hvad? Ja. Ser du det hver søndag nat, eller? Ja. Netop fordi jeg er fri mandag og tirsdag, så jeg kan se Sunday night og Monday night. Der var ingen på arbejde, hvor der er nogle af gutterne, der også spiller på NFL og sidder og væder og sidder og skriver samtidig med, at der bare kører 2 skærme og bare, nej! Det går virkelig, altså der er også begyndt at bryde mere igennem herovre, eller i Danmark. Altså. Men hvad er grunden til, at du synes, han var for fed, ham der?